Velkommen til Barnevognshuset. Her har vi Trillehippa, som er en duevogn. Trillehippa har et liggemål på 90 cm, og der er en tilhørende klapvognsdel, som er på 94 cm. Trillehippa er faktisk magen til Trille-Dream. Trille-Dream er bare på 97 cm, og så kommer den på et stel med store hjul. Men ellers er alt tilbehør det samme. Igen kan man tage alle løse stofdele og putte i vaskemaskinen ved 40 grader uden skyllemiddel. Og det gælder også her i liften. Forlæder, selve inderforet i liften. Inderforet i barnevognen kan tages af og vaskes ved 40 grader. Når man laver den om fra barnevogn til klapvogn, så tager man kalechen af herude i siderne, således der. Og så klikker man simpelthen hele barnevognskassen af, og det gør man hernede, hvor man trykker på den røde. Og der sidder en mane til i den anden side, som man simpelthen bare trykker frem. Vipper vognen, således der, og kassen er af. Klapvognsdelen kan vende begge veje. Så hvis man gerne vil se på barnet, så skal du selvfølgelig bare vende mod dig selv. Således der. Herpå der sætter vi så kalechen fra barnevognen over på. Således der. Og der er en frontbøjle til at sætte ned. Den ryger ned i hakkerne her. Således der. Og så har du ellers en perfekt stor klapvogn til dit barn. Sådan der. Forlaget fra barnevognen er gjort klar, så den også kan bruges som fodpose. Så barnet kan få den her ned omkring fødderne. Og ellers så sætter man den bare på. Sådan der. Den kan ligge helt ned i ryggen, så man kan sagtens bruge den med en voksipose eller en kørepose eller andet i. Og den her kan barnet sagtens være i til en 3-årsalderen.